Oh. Oh, nice. Cool. Down. Oh! Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Are you salty? Are you salty? Oh my god, wat heeft mijn head done? Het is zo'n persoon als we zouden spelen. Jamen, velkommen tilbage til Fondok-kanalen til endnu en fed Fortnite-video med jeres gode gamle ven, Fondok. I dag, der skal vi simpelthen lave en ny challenge, som vi ikke har prøvet før på kanalen. Og det er simpelthen, hvor vi spiller et solo-game, men hvor vi er to personer. Jeg blev inspireret til den her challenge af en video på YouTube, som jeg så, og så tænkte jeg, det er en god idé. Det vil jeg da prøve sammen med Mike. Så Mike og jeg, vi satte os ned. Han var keyboard, jeg var mus. Så det betyder simpelthen, at Mikes venstre hånd, jamen det var keyboardet, og min højre hånd, det var musen. Og så skulle vi prøve at se, om vi ikke kunne spille noget Fortnite på den måde. Og jeg siger bare, holy shit, nogle sjove games vi fik. Så jeg håber bare, at du vil smide noget kærlighed på den her video ved at give det et like. Og så hvis du ikke allerede er subscribet, jamen så vil jeg da stærkt anbefale at gøre det. Men lad os bare hoppe direkte ind i den her challenge. Nå, Mike, er vi klar til at spille? Nej, men vi gør det. Du er keyboard, okay. Og jeg er mus. Så jeg bruger min højre hånd til musen, og så skal Mike bruge keyboardet. Så det kommer til at blive lidt svært, fordi at jeg har to byggeting her på musen, så vi skal koordinere, om jeg skal bygge nogle stairs og en væg, mens Mike han har... Hvad laver du? Nej, jeg troede, det var sjovt. Mike han har så, hvor at han kan bygge et floor på sin, og han skal så skifte våben og gå. Og så, redigere. Hvad? Og redigere. Og redigere, ja. Og, lave, og det mest vigtige, emotes. Så lad os se, hvordan det kommer til at gå. Skal vi tage en solo? Ja, vi tager en solo, selvfølgelig. Er vi ikke duo? Vi er teknisk set duo, men vi tager den i solo. Sådan, sådan. Vi er John Wick, og vi er på vej. Det bliver godt det her. Jeg tror, det kommer til at blive rigtig, rigtig svært, fordi at normalt så ved man, hvor man går hen, når man skal sigte os, så man ligesom kan counter den måde, man går på. Men det kan vi overhovedet ikke. Jeg tænker også bare, når vi kommer i fight, og jeg begynder at hoppe eller et eller andet. Ja. Og det kommer til at blive svært. Jeg skal virkelig... Det er måske en meget god måde at øve sit aim. Og blive bedre. Okay, vi går efter den her. Åh, nej! Ja. Nå ja, sådan nu! Nå, der! Jeg skal stille. Jeg sætter mig. Reload! Ja. Okay, hop! Vent! Kom så! Nej! Ja! Jo! What? Dude! Vi er sindssyge! Tag den der. Ja. Kommer der flere? Nej. Tag den der. Ja, den der. Okay. Så... inventory. Nå. Tab. Ja. Hov. Der. Okay. Og du har X på reload. Okay. Super. Så X, ja. Super. Okay, let's go. Sådan. Man kan jo næsten ikke se det to, det her. Nej, overhovedet ikke. Det er virkelig svært, der er landet flere her. Gjorde du ikke? Vi er stak. Sådan der. Der er en lige der. Ja. Hop. Ja. Venstre. Hop. Nej. Ku. Sådan der. Okay. Jo! Shield. Er du syg, vi ikke over, mand? Okay, reload. Her. Hvad? Jeg ser dig også her. Og så shield. Sådan der. Ja, okay. Tryk på 1, og så reload. 5. Okay. Vi ser noget liv. Ja, det er rigtig nok. Vi har fået 2 kills, dude. First try. 2 kills. Vi cleanser her. Okay. Jeg reloader nu. Okay. Tror du, der er flere her? Den der... Okay, nej. Jeg skal nok skifte våben. Okay. Der er en her. Ku. Oh my god, han er nu! Yeah! Reload. Jeg bliver så excited. Hvordan? Jeg troede slet ikke, vi ville få en kill. Nej, det troede jeg virkelig ikke, men altså... Det kan godt være, at vi er dobbelt så gode nu. Altså... Det er måske også lidt snyd, ikke? Fordi det er sådan en duo i solo. Ja, så 2 hjerner til at finde ud af. Vi skal have den der. Hvad fanden? Nå, den der er ja. Det er orden. Og det bliver nødt til at være sådan, så at ham som styrer musen, han styrer også hvilken gun, som man har. Okay. Jeg tror, det er det bedste, fordi hvis du lige pludselig tager shotgun, og jeg er klar på at skyde med jer, ja, så bliver det lidt fejl på det, tænker jeg. Hvor skal vi hen egentlig? Jeg tror ikke, vi skal gå ind til det. Jeg tror, vi skal tage dem, der rundt, kommer måske. Pladsen. Der kommer dem fra pladsen. Okay, så jeg tror, det er meget vigtigt, at vi sådan kommunikerer, hvor at du går hen, ja, og hvor jeg kigger hen. Okay, der har været nogen. Okay, vi er top 27 lige nu. Eller top 30 hedder det vel. Lad os lige tage det her træ. Det er svært, jeg kan ikke ramme. Det bliver jeg godt fra side til side. Ja. Det bliver vi nødt til. Okay, så der er noget kage herhen, vi måske kan tage. Hvor var det? Det var inde i tiltet. Ja, lad os gøre det. Skal vi gøre det? Ja. Okay. Jeg ved ikke rigtigt med det her. Jeg tror, han er deroppe i toppen. Pas på, okay, jeg synes bare, vi skal have noget kage op. Kage. Okay, fint nok. Der var nogen, der shotgunnede hinanden. Men jeg kan ikke høre, hvor de er. Der er en lige der! Ku. Reload. Okay, vi venter. Vi går med igen. Ku. Vent. Ja. Ja. Hello, ja. Ja, kom. Reload. Nej. Nu. Nej! Ja! Nej! Let's go, man! Let's go! Oh my god. Okay, medkald. Ja. Det er det vigtigste. Byg inden. Okay. Nej, hvad laver du? Du er annulleret. Ja. Vil du ikke bygge dig selv inden? Nej! Okay. Jeg begynder at leve. Oh my god. Hvor er det vel firkals. Hvor er det sindssygt, dude. Mini. Og så tager de bandage igen. Ja, bandage. Det er der skal tage dem. Ja. Altså, og den der. Yes. Og den der. Ej, den gider vi ikke. Nå. Den der. Her, ja. Her, okay, tap. Ja. Sådan der, tænker jeg. Og så stop. Ja. Reload. Ja. Yes. Og så skal vi have kage. Og alle reloadet. Nej, ikke den der. Okay. Der er en derhen. Og hvad med femmeren? Tommy. Okay, den der. Den er ikke reloadet, nej. Er den ikke? Nej. Sådan. Okay. Det var alt for tæt på, dude. Jeg forstår ikke, hvordan vi fik den der. Okay, sådan der. Vi kan spise al kage her. Stort set bare dig der. Ku. Hvorhen? Var det bagfra? Jeg tror, det var heroverfra. Det var en sniper. Jeg ved ikke, hvor det var fra. Lad os tage resten af kagen. Kig tilbage til redigere. Du skal klikke. Nå ja, det er mig. Og det er mig. Vi bliver så meget snipe. Så går vi ind igen. Rediger den der. Rediger den. Hop. Ku. Skift over. Og så... Tommy. Han er... Der. Og Tommy. Ja! Nej! Hvad sker der? Hvor er vi vilde? What? Mere kage. Hvor er vi vilde? Okay, putter ind. Tag den der, den gode Tommy. Du skal trykke bag. Ku først. Ku, kom nu. Og så... Ja. Og putter ind. Okay, hvorfor? Fordi så skal vi lige have... Det ved jeg ikke. Nej, vel? Nej. Vi skal bare... Ku. Ja. Ja, og så tager vi alt det her, og så skal vi reload, og så skal vi ind i cirklen. Reload? Nå ja. Det er dig. Ja. Det er sværere, end det ser ud. Okay, reload. Ja. Og så reload den der også. Ja. Meget vigtigt, at alt bare... Skud. Ja. Og den der også. Okay. Vi skal have noget mere træ. Ja, vi har ikke noget. Ja. Tag den her. Ja. Vi... Ku. Ja. Hvor er vi? Tommy. Ja, man, hvad sker der? Jeg er så bange nu. Tag chokken. Det er dig, der skal tage den. Ja, byg rundt. Og så floor. Ja, yes, det er dig. Og så den der. Oh my god, dude. Jeg kan ikke. Vi har fået 6 kills. Jeg forstår det ikke. Hvordan kan det gå så godt? Okay, cirklen kommer også, så vi skal skynde os væk. Ja. Du kan edit derud. Vi skal lige have bandagerne med, og så skal du edit. Bandager, E, og så... Ja. Nej, igen. Sådan der. Hvad? Sådan der. Okay. Reload. Ja. Yes. Okay. Og den der også. Reload. Super. Og den der. Og Tomina. Okay, fint. Jeg tror, han er gået. Ja, det tror jeg også. Okay, cirklen, den er den vej. Hov, der. Jeg så han. Over i salt. Ja, han hopper over i salt. Okay. Nå, han tager airdroppet til. Ja, det gør han sikkert der. Vi skal ind i cirklen. Skal vi... Nej, jeg synes vi skal løbe bag ham. Okay. Der er en... Ja. Tag det... Fem. Nej, se dig. Han har hørt os. Nej. Han er død som... Hvad gør vi? Vi venter lige. Vi tager ham i ryggen. Han er deroppe. Han er lige der. Nej! Ku! Ja. Ku! Ud! Hop! Byg den. Åh, nej! Fat! Nej, dude! Nej! Det var den rigtige John Wick. Nej! Vi holdt der flere kills end ham. Oh my god, det var grineren. Vi fik 6 kills. Var der ikke nogen der? Nej. All er... Okay. Skar! Ja, og jeg er derovre. Tap. Han er lige ned. Nej, under os. Ja. Den eller hvad? Ja. Han har en shotgun. Ja. Det er godt, det gik herned. Ja, tak. Ja. Hotball. Vigtigt. Tag den. Super. Kommer en til. Reload. Nej, det kan du ikke. Bare... Ku! Ja, hotball. Nice. Let's go. Are you salty? Oh my god, hvor tænk på, han er død. Det er 2 personer, som sidder og spiller. Burde vi have den der? Nej, det kan jeg ikke. Eller kan jeg det? Den vinder også dueller, det tror jeg. Okay. Vi har en skar. Jeg skal lige have den der. Den der, ja. Okay. Tag den ene. Ja. Jeg synes, vi burde bytte den. Ja. Burde den ned med hunting? Ja. Okay. Nu har vi ødelagt ham der. Ja. Tag den der og den der. Ja. Super. Okay. Er du sindssyg, han blev flækket. Han er der. Ja. Han tager en rift. Jamen, tror du ikke, der er flere? Det kan være. Gør han? Nej, han gør ikke. Nej. Jo, han tager den hjem lidt. Han slår sten. Ja, okay. Okay, lige snart jeg har skudt, så trykker du 1. Og... 1. Åh. Shotgun. Ja. Okay, der er flere. Reload. Gå derovre. Shield. Skal vi tage? Okay, byg op her. Tag riften. Okay. Hop ned i den. Okay, flygt. Prøv lige at tjekke dig igen. Hvad? Der til venstre. Han sidder deroppe. Ja, vi kan springe ham ned. Han sniper os. Nej. Jo, han gør. Skal vi springe? Skal vi engage? Vi engager. Full on try hard, okay? Okay, er du klar? Ja. Og hop, ja. Han går ned. Han tog full damage, ja. Han er hit. Ja. Skal vi så over til det 3? Jeg kan ikke ramme, når du... Jamen, jeg bliver nødt til at hoppe, eller sådan. Ja, selvfølgelig, men det var svært. Det var meget svært. Okay, fint, ikke? Lad os tage den der i stedet for, ja. Shield. Lad os lige tage den. Ja. Bygge os ind her. Q. Jeg tror bare, du lige vil lave en top. Nej! Jo! Nej! Okay, jeg trykker 4. Okay. Jeg ser lige, om han havde en jump. Han havde en jump her der. Okay. Har to. Okay, reload. Okay. Og havde han ikke medkit eller sådan noget? Jeg ved, hvor der ligger et, tror jeg. Minis. Ja. Ja. Sådan der, ja, super. Okay. Vi tager bare parerer her, eller ude omkring kanten. Der er en der, herovre. Ja. Jump pad. Ja. F. 4. Sådan der. Derovre. Så. Ja, Q. Q. Ja. Kom op her. Ja. Godt ramme. Det var ramme, ikke? Slid den ind der. Ja tak! Ja, shield. Byg. Okay. Det ved du ikke. Du er hardcore. Lad. Okay. Super. Skift. Okay. Og så F her. F. Ja. Okay. Og så 4. Sådan der. Okay. Q. Og lad. Ja. Okay. Hvad for en shotgun havde han, så det? Jeg tror, han havde den samme som os. Okay. Ikke gå efter dem. Der er mange tilbage. Ja. Der er også en der. Ja. Bare hold dig i baggrunden. Lad os vinde den her, dude. Lad os lige vinde den her. Vi har 6 kills. Bare hold os i baggrunden. Der er en der. Der er en derovre, tror jeg. Ja, han kommer der. Han prøver at fight den. Lad dem bare fight, for så er der kun en tilbage. Ja. Han er Bob. Det er Bob. Det var sgu ven Bob, det der. Og så lige så snart de er færdige med at fight, så tager vi launchpad på dem. Ja. Okay. Vi har bare ikke en god shotgun, vi har ikke. Okay, den er fin. Du skal tale godt til. Okay, ja, sådan der. Nej. De der to, de to. Lige snart en af dem dør, så bygger jeg bare. Ja. 30 sekunder her. Okay, han er der endnu. Ja. Men vi kan hurtigt komme væk. Altså, vi har launch. Men problemet er bare, fordi så kommer det bare til at ende i en stor fight mellem alle os tre. Jamen, det gider vi ikke. Så de skal skynde. Kom så. Prop nu. Hvorfor? Han er uden for cirklen. Er han ikke? Jo, han er så. Cirklen, den er derovre. Ja. Okay, 10 sekunder. Han kommer der, han har set os. Nej, det tror jeg ikke, han har. Klar? Hvad? Jeg hopper ned på ham. Ja. Ja. Tag den der. Ja, så. Den anden kommer. F. Ja. F4. Kom. Sidder han derinde? Han har gjort. Lad os bare gå herover. Ja, bag bakken her. Så skal vi lige... Han sidder der. Lad. Lad. Han sidder der, han er der. Han er sniper, pas på. Lad. Prøv lige kig ned. Hvad mener du? Jamen, det er sådan, så, når man kigger ned, så kan man se lidt mere. Okay, han er der. Han kommer hen på os. Nej. R. 2 gange R. Nej, dude! Okay. Q. Du bevæger dig for meget! Oh my god, det er så OP! Okay, jeg går tilbage. Cool. Han er der. Han har sniper, han får så meget. Pick up. Cool. Det er dig, der skal trykke. Han kommer nu. Nej! Nein! Nein!